Nå, jeg var ellers sikker på, at jeg hørte dem tale. Hey venner, hvad med at røre i gryderne ude i køkkenet? Hey, den er nybagt for skørt. Det er da lige meget. Man skal ikke stille spørgsmål til en tærte. Bare spis den. Nej, den er altså god, Ave. I har ikke noget ketchup, vel? Ja, selvfølgelig har vi det. Vi tager dig aldrig hjemmefra uden. Hvad tror du måske er? En madamatør? Ketchup er som kærlighed. Det gør ligesom livet lidt bedre. Åh. Oh. Åh, hvor vildt. Jeg tror, vi er familie. Nøj, mander. Jeg synes ligesom, jeg er lidt søvnig i det. Ja, også mig. Vi er bestemt ikke i Kansas længere, det er sikkert. Oh, jeg elsker bryllupper. Jeg troede aldrig, denne dag skulle komme. Gæster, vi samler her i dag til en meget underlig ceremoni, hvor vi skal smide en hippie-type med høsterakkord, der hedder Stube. Det er mig, og det er et ja. Ikke endnu, Stube. Sammen med bryllupsheksen fra Wainsley Hall. Øj, hvor er det bare smukt. Jeg erklærer jer hermed for Stube og kone. Du må gerne kysse heksen nu. Jeg erklærer det hermed for tid til at smutte! Fedt! Vi har faktisk let efter jer. Fælden er klar til brug. Det eneste, vi manglede, var lokkemaden. Okay, jeg har kun et spørgsmål. Jan, har du nogensinde tænkt på, at man kan bruge værktøj som musikinstrumenter? Ja da, herr Foxworthy. Jeg spiller i et band, hvor vi kun bruger elværktøj. Jeg spiller faktisk på rundsav. Ja, men så kunne du da godt være en countryfyr. Kan vi komme tilbage til at løse mysteriet nu? Vera, jeg tror godt, du kunne være en countrypige. Bare glem det. Countrypiger går ikke med den slags sweaters. Glem, hvad jeg sagde.